For mit vedkommende, jamen der handler det lidt om, at jeg står ovenfra efter mit stop i Barcelona, og nu skal jeg afsted mod Ajax lige om lidt, og jeg har haft en længerevarende skadesperiode, som jeg er på vej tilbage fra nu, og jeg så kunne jeg få muligheden for at komme herud og lege lidt med en fodbold og få lidt touch med bolden og komme lidt i gang igen. Så det er jo min primære grund til, at jeg er her, og så var det jo helt oplagt, at der var den mulighed for lige at få rørt en bold og se, hvor langt jeg egentlig er kommet i min rehabilitering. Hvordan var det at røre en bold igen? Jamen, det er altid sådan lidt specielt, fordi man forestiller sig jo, når der er gået et par måneder, uden man har rørt en bold, så tænker man, at man ikke kan noget som helst, og man skal starte helt forfra, men man finder jo hurtigt ud af, at man har jo ikke helt glemt, hvad den der fodbold er, selvom at tingene går lidt langsommere, end de plejede, men det var bare rart at være i gang.